I dag vil vi gerne tale om vores app og præsentere den på den her video. Vores app hedder Little Buddha Academy. Så vi har nogle formål med vores app. Vores formål er, at vores app skal lære tal og bogstaver til japanske børn mellem 4 og 8 år. Selve appen skal indeholde en login-funktion, så skal forældrene kunne track børnenes udvikling, og så skal den have en database, hvor dataen er opbevaret. Vi har også lavet en målgruppeanalyse for at vide, hvilken målgruppe det egentlig er, vi prøver at appellere til. Som vi kan se her, så har vi inddelt i 3 dele. Vi har den første målgruppe her, så har vi lavet en nervemodel, og så slutter vi også målgruppeanalysen af med den Gallups kompetence som persona. Så i henhold til målgruppen, vi prøver at lave appen til børn mellem 4 og 8 år, men vi appellerer faktisk til forældrene. Bopæl, de skal bo i Japan og i bjergene. Livsværdier, de har nogle buddhistiske og traditionelle / religiøse livsværdier. Køn, det skal være unisex, fordi at vores app skal være til alle sammen, om de er mand, kvinde eller et eller andet noget. Og indkomst, den skal være lavet til alle indkomster. Om man er rig eller fattig, så har man stadig nok penge til at bruge af. Så vil vi gå videre til vores milliardopdag. Så vi har valgt de her 10 forskellige værdier og sat dem på det her kompas i forhold til, hvor godt det passer til vores målgruppe. Og der kan det enten være traditionelt, moderne, materialistisk eller idealistisk. Og som I kan se, så ligger mange af vores værdier på den idealistiske side, og de fleste af dem ligger på den idealistiske side, og mere specifikt ligger de for det meste i rosa-segmentet. Og vi har også taget inspiration fra det i vores farvesymbolik. Så det er også derfor, vi har valgt de her specifikke farver på vores PowerPoint, men også i selve vores app. Den sidste del af vores målgruppeanalyse er vores Gallups kompas. Der er de her forskellige sektorer. Moderne, individuelt, traditionelt og fællesskabsorienteret. Og vi har så givet en score fra 0 til 10 i forhold til, hvor godt vores målgruppe passer til de her forskellige sektorer. Og vi har så plottet scorene ind på et diagram her. Og som vi kan se, så er det, at vores målgruppe læner sig imod fællesskabsorienteret og traditionelt. Vi har faktisk også lavet en persona med en fiktiv person, hvor vi så har givet ham nogle informationer, for eksempel navn, alder, køn, job, indkomst, lokation, og så har vi også givet ham, så har vi også kigget lidt på hans baggrund, men igen, han er fiktiv, og nogle mål osv. Og det har vi faktisk gjort for at give vores målgruppe ansigt og være lidt mere sikre på, hvem det er, vi egentlig prøver at appellere til. Ja. Og så vil vi gå videre til farver, så hvilke farver vi har brugt, og hvorfor vi har brugt dem. På det her farvehjul kan I se de 3 farver, vi har valgt. Vi har valgt en lyserød, en grøn og en guld. Og fordi PowerPointet er som det er, så er det lidt svært at se den specifikke farve af lyserød. Og det undskylder vi. Men vi har valgt lyserød og grøn, fordi at det er komplementære farver. Og så har vi sat guld ind, fordi at det passer ind, men også for at vi kan ramme vores målgruppe bedre, fordi de er buddhister. Og selve tonerne og de præcise dele af vores farver har vi valgt, så de har noget kulturel symbolik. Og af den grønne har vi valgt matcha-grøn, fordi at den passer til deres kultur, fordi matcha er en japansk te. Så har vi valgt en guldtone, som der passer til de buddhistiske statuer, der findes i Japan. Så har vi valgt en sakura lyserød, som der også er de her planter, som vi ser her. Fordi at sakura-træerne bliver kaldt hjertet af japansk kultur. Ja. Stemning. De her 3 farver giver så en stemning, sådan en let og harmonisk stemning, og det er fordi, at igen, farverne er meget lyse, derfor er det en meget let stemning, men på samme tid så er den også harmonisk, fordi at farverne passer bare med hinanden, og de komplementerer bare hinanden. Og der er også noget kultur, fordi igen, det er nogle kulturelle farver.
Vi har også lavet en moodboard ud fra de 3 farver, hvor vi så bare har smidt nogle eksempler på, hvornår vi ser de her farver i japansk kultur. For eksempel hernede, så har vi sakura-træer, her så har vi sådan en buddha-statue, og heroppe og hernede så har vi sådan nogle matcha-grønne farver. Så vil vi videre til struktur, skærme og design, så hvordan vores app hænger sammen og ser ud. Så har vi faktisk også lavet sådan et strukturdiagram. Det er for at se indholdet af de forskellige skærme. For eksempel her har vi frontpage, eller login, så kan vi se, at man skal logge ind her, og så skal man hen til startpage. Og vi har også lavet de her pile for at se, hvad der fører til hvad. Så for eksempel man logger ind, så kan man hen til startpage, eller når man så er inde i startpage, så kan man vælge mellem de her 3 segmenter. Vi har faktisk også lavet de her 3 segmenter, hvor der sådan er nogle underemner. Så for eksempel math, så kan man vælge mellem at spille noget med numbers, eller man kan lære at plusse eller subtrahere. Og inden for de her, så er der også nogle sværhedsgrader, man kan vælge imellem. Vi har så også lavet nogle wireframes, hvilket er skitser af alle de skærme, vi har tænkt os at lave. Og dem kan I se her. Senere hen kom vi frem til, at der var nogle skærme, vi godt ville tilføje. Men det gjorde vi ikke, fordi at selv de her skærme har vi ikke fået lavet. Vi har ikke fået lavet dem alle. Og det er fordi, at vores app bare er en prototype. Men vi har fået lavet alle dem her, og så har vi fået lavet et af spillene i den nemmeste sværhedsgrad, som er numbers. Hvad er motto? I henhold til vores motto, så har vi faktisk, i henhold til vores logo, så har vi smidt nogle tal og nogle bogstaver ind, og det er fordi, at det er det, man lærer i den her app. Børnene, man kan også godt se sådan Buddha som lærer, og igen, det er fordi, at Buddha, han er jo lærer under den her app, når man kommer ind, så er det sådan Buddha, der lærer om numrene og tallene. Og så har vi også brugt de farver, vi valgte i vores logo. Herover så har vi også en lille slogan med Buddha Academy, og igen, det er fordi, at vi vil gerne komme ind på det religiøse, så Buddha, vi nævner ham meget igen. Så det var navnet af vores app. Inde på selve skærmene, her så har vi vist 2 af skærmene. Vi har vist number screen, og vi har vist math screen. Inde i dem og flere andre, det er bare eksempler, har vi brugt nogle forskellige gestalter. Og her har vi brugt loven om lukkethed. Så det er sådan, at hvis ikke vi havde de her lyserøde rammer, ville det være lidt svært at se, hvilke billeder, der passer til hvad for noget tekst. Og for eksempel kunne man godt tro, at subtraction passer til de her numre. Men for at vise, hvad der passer til hvad, har vi sat de her rammer for sådan at afgrænse teksten med billederne. Hvilket er loven om lukkethed. Så har vi også brugt loven om nærhed plus lighed. Fordi som I kan se her, så har vi de her 3 svarmuligheder. De ligger meget tætte på hinanden. Og det er så loven om nærhed. Men på samme tid ligner de faktisk også hinanden. Både farvemæssigt, men også figurmæssigt. Fordi de er alle sammen cirkler og har den samme farve. Og igen, det er loven om lighed. Og her så har man faktisk også et eksempel af noget gameplay i vores app, hvor det er Buddha, der lærer en. Så vil vi gå videre til database og programmering. Så her har vi nogle entities, eller tabeller, som I kan se herovre, hvor det er, vi så forbinder entitiesne og tabellerne med nogle primære og nogle sekundære nøgler. Og som I kan se her, så har vi faktisk også nogle attributter med deres datatype ved siden af herovre. Og vi har faktisk også, jeg vil også gerne bemærke på den her tabel her, Place Achievements, på baggrund af, at i starten, så var et af vores krav, at forældrene skulle kunne følge med børnenes udvikling. Og med sådan her tabel, så kan de faktisk godt følge med, hvor godt børnene klarer sig. IT-sikkerhed. Vi vil også gerne gøre vores app internt sikre, og det gjorde vi så igennem sådan en sikkerhedsserver. Så når man så skal logge ind, jamen så tjekker sikkerhedsserveren, om det login, du har logget ind med, rent faktisk eksisterer i databasen.
Og hvis den gør det, så kommer du videre, og hvis ikke, så skal du prøve at finde et andet og sign up. Den her kode, som vi har her i vores sikkerhedsserver, vil vi gerne forklare. Så det er sådan, at du går ind på din skærm, så skriver du et username, og du skriver et password, og det bliver så sat ind som parametre i den her function ved navn login. Der bliver så brugt den her CRUD operation, der hedder read records, og så den går ind på tabellen ved navn users, og går ind under attributen username og kigger efter det specifikke username, du har indskrevet. Og den sender så en liste af objekter tilbage til appen med alle de usernames, der passer til det, du har skrevet ind. Og hvis længden af den liste er på 0, betyder det, at der ikke er nogen usernames, der passer. Og så sætter den login message, som der er en message på vores skærm, til user not found. Og hvis ellers, så er det, at hvis ellers det betyder, at der er mere end 1, og 1 eller mere, det betyder, at der er blevet fundet en user. Og så giver den save password værdien af passwordet af 0. indeks i listen records. Og hvis save password matcher præcis med det password, som du skrev ind, så kommer du videre i appen og videre til vores start page. Og hvis ikke, så sætter den login messagen til wrong password. Og her har vi faktisk også lavet nogle eksempler på, hvad der vil ske, hvis det for eksempel var et forkert password. Så hvis password er forkert, så kommer det til at stå wrong password. Hvis username er forkert, så kommer det til at sige user not found. Test. Vi lavede faktisk også en tænk-højt-test for at afslutte løbet og se, hvor godt vores app egentlig ramte målgruppen osv. I hvert fald, vores testpersoner havde en gennemsnitlig alder på 54 år, og de havde 2,3 børn i gennemsnit. Vi observerede så, hvordan de kom rundt i appen osv., og så stillede vi nogle spørgsmål for at konkludere testen. 4 spørgsmål. Er appen nem at navigere i? Hvilken aldersgruppe synes du, at den passer til? Har du givet dine børn appen? Og i hvilken alder vil du give dem den? Og hvor godt synes du, vi appellerer til vores målgruppe? Svarene var så, at det var relativt nemt at navigere i, men der er måske lidt mangel på info, fordi igen, ja, vi har at gøre med børn, og de kan måske ikke bare sådan forstå det som voksne. De synes også, at den passer en gennemsnitlig alder på 6,8 år. De vil måske have givet deres børn 18 for at lære lidt matematik. Og de synes, at det er en rigtig god idé til den aldersgruppe, vi har at gøre med. Men den kunne måske godt være mere grafisk på baggrund af, at igen, det er børn, vi har at gøre med. Og de har brug for meget blikfang, til at de synes, det er interessant. For at konkludere vil vi vende tilbage til vores mål. Så vores oprindelige mål var faktisk, at vi skulle appellere til japanske børn på 4-8 år. Vi skulle lære lidt at tage bogstaver, og appen skulle så indeholde de her 3 dele: login-information, tracking af børnenes udvikling og en database. Og vi fik faktisk opfyldt de her 3 mål og krav, 5 mål og krav, hvilket faktisk er perfekt. Men der er dog nogle forbedringer, som vi godt vil have med. Det første er som tidligere nævnt grafikken. Det vil godt være rettet lidt mere mod børn og have noget mere blikfang. Udover det, så niveauet, der var nogle af vores testpersoner, der sagde, at den godt kunne være lidt sværere. Men det var jo også meningen, at vi skulle have de her 3 forskellige sværhedsgrader, og det fik testpersonerne ikke prøvet af, fordi det kun er en prototype. Og så har vi også lavet nogle en observation, og det er, at under gameplayet var det, at den her done-knap, der måske stak lidt for meget ud. Og det gjorde, at mange af vores testpersoner, de kom til at bare trykke på et og trykke done med det samme og komme ud af spillet. Men i alt vil vi evaluere vores app til at være succesfuld og god. Så det var det, vi havde. Tak.